Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Mit navn er Claus Riskær. Velkommen til programmet. Jeg har sagt ja til at komme her i dag og svare på direkte spørgsmål. Og svare på direkte spørgsmål betyder, at jeg også besvarer dem, alt efter hvad I har ved hjertet. Jeg har jo på det seneste været ude og meddele, at jeg gerne vil stille op til det kommende folketingsvalg. Og hvis man gerne vil stille op til et valg og vil vælge, så må man jo også være klar til at svare på spørgsmål. Så det er der fri lejlighed til at gøre i dag, hvor du kan tekste ind eller sende spørgsmål på Facebook, og så kan så vil jeg meget hurtigt besvare spørgsmålet, alt efter hvad der måtte trænge sig på. Der er kommet et første spørgsmål allerede. I er hurtigt på tangenterne derude. Og det er en, der spørger, hvorfor stiller du op til Folketinget? Så det er jo lige på hårdt. Se, jeg er af den overbevisning, at politik på en eller anden måde fjerner sig mere og mere fra virkelighedens verden. Jeg synes også, at politikere med den måde, det sådan fungerer på Christiansborg, mindre og mindre ligner os andre, kan man sige, også uden virkelig verden. Jeg er faktisk træt af på Christiansborg, at det har udviklet sig til at blive sådan en slags karrierekanon for unge akademikere, der efter at de er uddannet på Københavns Universitet, så rykker de ind i Folketinget, og så er det der i et par valgperioder, og så syrer de ud i beskæftigelse i organisationer og interessegrupper og lobbyvirksomheder. Det hele er blevet så professionaliseret. Der er mange djøffer. Det er meget akademisk, det hele. Og jeg synes på en eller anden måde, at jeg savner lidt folkestyret. Altså den oprindelige idé, hvor at man vælger nogen fra befolkningen ind, der sætter sig ned og bliver enige om, hvordan skal vi regulere fællesskabet, hvordan skal vi tilrettelægge det imellem os. Og det er ikke, altså, så kan man så spørge sig selv, nå jo, men er det dårlig vilje hos politikerne, eller evner de det ikke? Og det kan man ikke sige, det er. Altså, jeg kender mange politikere, og de er faktisk velmenende, og de er meget veluddannede, og går også op i det, de laver. Så den kritik kan man ikke rigtig rejse mod dem. Men de lever i et system, som er blevet designet på en sådan måde, at de ikke rigtig kan bevæge sig. Man kan ikke rigtig forny sig, man kan ikke lave innovation, man kan ikke lave politisk udvikling. Det hele er blevet styret af embedsmænd, konsulenthuser, og partiprogrammer, og partiledelser og opstillingskredse. Og på den måde bliver det svært for en politiker at arbejde, og vi ved alle sammen, at vi skal lave fornyelse, vi skal lave innovation, vi skal tænke ud af boksen og lave om på ting, og ikke bare vedligeholde ting. Så kræver det altså, at man kan arbejde lidt mere fleksibelt, lidt mere bevægeligt. Så jeg ser faktisk lidt de politiske partier og deres topstyring og partiprogrammer og opstillingskredse og hovedbestyrelser. Det ser jeg som en del af et problem og ikke så meget som en del af en løsning. Jeg tror, det ville være rigtig rart, om vi kunne få nogen valgt ind igen i Folketinget, som kommer og ikke er en del af det partipolitiske hierarki og system og sædvane, men mere kan gå ind og sige, arbejde på at få lavet ting om, få ændret fundamenter, et grundlag. Og grundlaget er altså skredet. Mange ting er bliver bygget ovenpå, igen og igen og igen bygger man, og man lapper, og man reparerer. Men der kommer et tidspunkt, hvor vi ikke bare kan sætte nyt vindue i huset og en tagrende. En gang skal man ned i fundamentet og lave fundamentet fuldstændig om. Og der må jeg bare sige, at når jeg ser det udefra, vurderer det her gennem mange år efterhånden, som borger, så føler jeg, at der er nogle fundamenter, der ikke længere holder. Vi skal lave det fuldstændig om. Og jeg kan pege på mange af dem, men det, som måske har provokeret mig allermest, det er, at jeg selv betaler de her B-skatterater og alt det, jeg skitter mig med hele tiden skal indbetale. Så blev jeg ret provokeret, da jeg for nogle år siden opdagede, at da jeg satte mig ned og analyserede det, og jeg har lagt en video, hvor jeg har forklaret det her, den ligger på stillup.dk, der har jeg lagt sådan en video på YouTube, der forklarer det her. Der blev jeg sådan ret chokeret over at finde ud af, da jeg analyserede det og regnede det igennem, at 8 ud af 10 skattekroner i det her land betales af befolkningen, rig som fattig, og kun 2 kroner betales af forretningsliv, erhvervsliv, banker, penge, kapital. Og det slår mig som værende unfair.
at skattesystemet, på den måde, det har udviklet sig, den måde, det bliver forvaltet på, virker sådan, at alle os, hvor man bare kan trække pengene eller i vores løn, eller sende nogle hissige B-skattekort, som vi jo nok skal sørge for at få betalt, vi får lov at betale ved kasse 1. Mens alle dem, der kan planlægge det, og transfer pricing, og koncerner, og de der datter, selskaber i udlandet, og masser af rådgiver og skatterådgiver, de kan planlægge det væk. Og den planlægning har altså resulteret i, at pludselig sidder vi altså i en situation, hvor du og jeg, vi betaler hovedregningen, og de andre slipper billigere og billigere. Det kunne man så være ligeglad med, hvis der var masser af penge, og vi alle sammen havde det helt fint, og vi godt kunne slippe med de penge, du betalte, fordi ja, det kunne vi leve med. Men da vi betaler en meget stor del af det, vi tjener, så er det ikke så godt. Og det, der heller ikke er så godt, det er, at vi har brug for nogle penge for tiden. Vi skal bruge penge, vi skal lave klimaforandring, vi skal dække klimaudfordringen. Velfærdsstaten er underfinansieret med 4-5 milliarder om året. Så der er ikke flere, altså, der mangler penge. Og der er det, mit problem er, dem kan vi jo ikke gå til os og bede om, at vi skal betale mere. Vi har betalt allerede 8 ud af 10 kroner. Og derfor vil jeg gerne ind i Folketinget og bede om et støtte til at komme ind. Fordi jeg vil godt ind og prøve at forklare mine kollegaer i Folketinget, at ved I hvad, venner? Nu har I lappet på et skattesystem i de sidste 60 år. Nu går den altså ikke længere. Vi er simpelthen nødt til at opfinde et nyt skattesystem og lave det om, således at det bliver mere fair, så vi kan sænke beskatningen på befolkningen, og så erhvervsliv, forretningsliv, penge og kapital kan få mere fair andel. Men også samtidig sådan, at det er ikke bare et spørgsmål om at brandbeskatte dansk erhvervsliv. For virkeligheden er nemlig, at i dansk erhvervsliv, selskabsskatterne, der betales 80% af dem af 100 virksomheder. Alle de andre betaler ikke noget. De planlægger det væk. Udenlandske virksomheder her i landet, olieselskaber, IT-virksomheder, så kommer efter her, betaler ikke 5 flade øre. Og banker og finansielle transaktioner betaler ikke noget som helst. Så det vil sige, at det er en ubalance, som er skæv over for befolkningen, og det er en ubalance, som er skæv over for de sunde danske erhvervsvirksomheder, som betaler ind til fællesskabet. Og det er alle de balancer, jeg gerne vil prøve at komme ind og arbejde for, og derfor stiller jeg op til Folketinget. Så det er sådan set det. Så er der spørgsmålet, alle partier taler om differentierede pensionsmidler. Hvor står du i den debat? Ja, altså differentierede pensioner, det er noget, jeg har været tilhænger af i rigtig, rigtig lang tid. Jeg har et radioprogram på Radio 24/7, der hedder Rigskærs Fredagsbar. Og der har jeg arbejdet med det tema her i temmelig lang tid faktisk. Da 3F lagde problemet ud, det gjorde de her for et par måneder siden, der var jeg inde på det. Og sagde med det samme, det kan jo ikke være rigtigt, at en murarbejdsmand skal på pension på samme tid som en bankmand. Slitagen og den fysiske anstrengelse ved det arbejde er meget forskellig. Så det kan ikke være rigtigt, at vi har bare et bestemt pensionsår. Det andet er, at man lavede noget, der hedder velfærdsreform i 2009. Det var lige da Helle Thorning var trådt til, og en meget bemærkelsesværdig reform, også internationalt, fordi Danmark som nogle af de første i verden gik ind og lavede en tilpasning af pensionsalderen, således at den rykkes alt efter, hvor meget ældre vi bliver. Men det er jo, hvor meget ældre vi bliver som gennemsnit. Det er jo ikke alle, der bliver meget ældre. Der er også nogen, der ikke bliver så meget ældre. Det er fordi, de slidt sig selv op. Under andre omstændigheder kan det aldrig være sådan, at vi kan sætte et bestemt år, uanset hvad folk har lavet. Så jeg har hele tiden været for, at vi skal finde en løsning på det her. Men det, der kendetegner mit politiske projekt, som jeg har lagt på stillop.dk, altså projektet er Claus Riskær Petersen, det er ikke et parti, det er en opstillingsplatform for mig selv. Mit politiske projekt, det går ud på, at når man kommer med noget, skal man også komme med en løsning, og man så komme med en finansiering. Altså alt det der med at lægge rum på gulvet og rulle rundt og spise snobrød og alt det der, altså glem det. Det er fint, det er dejligt, det er skønt. Eller at true med død og ødelægge sig alt muligt og indvandre, hvor jord, der kommer vælten over grænserne. Altså, der er så mange ting, man kan forskrække folk med i politisk debat og sprogbrug. Men alt politik drejer sig om, hvad er din holdning, hvad er løsningen, og hvordan skal det betales. Det er de tre ting. I det konkrete spørgsmål omkring differentierede pensionsmidler, så er svaret det, at vi skal indføre et pointsystem. Det pointsystem, der optjener man så point, hvis man er på arbejdsmarkedet,
Hvis du har orlov, ups, så går den lige stå. Hvis du er rejser væk et stykke tid, og hvis du skifter beskæftigelse, så tæller den forskellige point. Og når du har opnået en vis pointmængde, så er du berettiget til at træde tilbage på pension. Det er sådan set, skal vi sige, løsningen. Altså ikke noget mystisk med noget, der er meget besværligt. Det er meget enkelt at sige, jamen altså, hvis du arbejder med den her beskæftigelse, så tjener du så mange point. Hvis du er på barsel, bum, så standser den lige. Hvis du går ud og skifter job fra at have været i marken som murarbejdsmand og rykker ind for eksempel på kontoret og tager 10 år der, så tæller den også lidt anderledes. Så man samler point sammen. Så kommer vi til betalingen. Ja, altså hvis vi laver det system her, så har vi jo også vundet pengene. Og det er en god ting. Fordi pengene opstår også ved, at der er så nogen, der kommer lidt senere ud på pension. Det er jo klart, at hvis du kun sidder på en hjemmearbejdsplads hele dit liv og arbejde med grafik på en skærm og gå ud og hygge dig i haven og gå en tur med din kæreste og hygge dig med dit barn og den slags ting, så tjener du lidt færre point end ham, der skal møde klokken 7 på Rigshospitalet og være portør. Det er jo klart. Men i og med, at vi bruger pointsystemet, så kan vi stille og roligt tilpasse det, således at dem, der kommer lidt senere ud, reelt giver den besparelse, der gør, at vi kan betale for dem, der skal lidt tidligere ud. Og lad mig så advare om en ting. Socialdemokratiet har så omfavnet den her idé. Lidt sent, synes jeg. Upassende sent. Og så kommer de ud med et andet, som ikke er finansieret i systemet selv, men noget, man nu skal pludselig til at beskatte banker. Det er populistisk. Ja, vi skal beskatte banker, men vi skal gøre det, fordi vi skal sænke skatten på den arbejdende befolkning, ikke fordi vi skal finansiere nye politiske initiativer. De skal finansieres ved, at vi tænker os om at bruge hovedet. Og det er det, vi gør, når vi laver pointsystem og jævner det ud. Så det er altså en meget vigtig forudsætning her, at man gør sig det forstået. Det andet, der er vigtigt, det er jo ikke nogen løsning at sige, at vi laver et eller andet, hvor folk skal på pension 2-3 år før, som Socialdemokratiet sagde. Hvad snakker vi om? Der er jo nogen her, der skal på pension 10 år før. Og der er nogen, der skal på pension måske 3 år senere. Men kære seer, det pudsige er, at den mængde, der skal ud et par år senere, er voldsomt meget større på grund af den måde, vi arbejder på i den moderne teknologi og de typer arbejdspladser, vi har. Der er også mange, der gerne vil arbejde meget længere. Der er mange, der gerne, som tiderne kommer til at gå, vil arbejde til de 75. Der vil også være folk, der gerne vil arbejde til de 80. Undertegnet, for eksempel. Og de skal bare have lov til det. Men man skal bare gøre sig klart, at den besparelse, der opstår der, den dækker så, at vi er nødt til at sige til en murarbejdsmand, eller en, der har været fortør, bor rundt på folk, at der er masser af de der hårde jobs, at det er altså 10 år før. Det er ikke, når du er 73 og går pension, det er, når du er 63. Så det er svaret på det spørgsmål. Ja, og så kommer der, når du nu har været i fængsel, hvordan regner du så med, at vi kan stole på dig som politiker? Ja. Se her. Hvis jeg sådan skal se på mit liv, så har jeg jo oplevet ekstremt mange ting. Jeg tror, mange af jer godt ved det. Jeg har lavet mange ting. Jeg har haft kæmpemæssige sejre. Har lavet fantastiske virksomheder. Og jeg har haft modgang. Der er noget med, at jo mere man gør, og jo mere man sådan gør noget, der ikke er det sædvanlige, og ikke er prøvet før, jo mere man er villig til at tage chancen og forny sig og lave nye ting, så er der altså også en risiko. Og desværre er det i Danmark sådan, at hvis du bliver ramt af risiko, og noget går galt, så sparker folk dig, når du falder. Altså, så skubber de. Sådan er mentaliteten i dansk pengeliv, dansk forretningsliv, blandt advokater, konkursadvokater. De skal jo ikke tjene skilling. Bankfolk, alt den slags folk. Hvis det går galt, så losser vi til ham. Så er der mere plads til os andre. Det er ikke sundt i et land, at man sparker på folk, der ligger ned i det hele taget. Det er en rigtig dårlig ting i et land. Men det er heller ikke fornuftigt, når vi taler forretning, innovation og forretningsudvikling, fordi det gør, at unge mennesker, der sætter i gang med noget, og kan træde galt, og det går galt for dem, pludselig kan komme i en situation, hvor de altså laver et fejltrin, og så bliver de bare væltet ned af stolen og sparket ned i grøften. Mange rejser sig aldrig igen.
Jeg vil sige det sådan, på det spørgsmål, der er kommet her, når du har været i fængsel, hvordan kan du så stille op til politik? Det er det, der er spørgsmålet. Der vil jeg sige det sådan, at hvis jeg lægger summen af det, der er gået mig godt sammen, alt det, jeg oplevede, der er gået godt, og ser det op i forhold til alt det, der er gået mig dårligt, så vil jeg sige, at det, jeg har lært på min modgangsture, når det er gået mig dårligt, og jeg har været udfordret, gør mig altså til et bedre menneske, og dermed til en bedre politiker, end når det gik mig godt. Det har ikke svækket mig som menneske, og haft modgang. Tværtimod. Jeg vil gerne sige, at det har styrket mig. Når man kommer ud og ser det, jeg har set, så har man set, hvordan det kan gå rigtig, rigtig galt i det her samfund. Så bliver man pludselig ydmyg. Så lærer man pludselig respekt. Og hvis der er noget, der er klædeligt for en politiker, så er det at være ydmyg og vise respekt over for mennesker, der går dårligt. Det er faktisk kernen i politik og fællesskabets drift. Det er, at vi rækker ud der, hvor det går dårligt. Eller der, hvor vi har en udfordring. Således at det kører for hele samfundet. Og så vi har ro til at passe vores ting alle sammen. Men den ro kan vi kun have moralsk forsvarlig, ved at vi også passer på der, hvor det går galt. Så det her med, at jeg har været i fængsel og har været konkurs og alt det her, det kan I være helt forvisset om, at det vil man kaste i hovedet på mig. I skal overhovedet ikke være i tvivl om det. Og ved I hvad? Det skal man have lov til. Jeg synes godt, der er 178 folk i Folketinget lige nu, der er sammen med vandkæmmet fra Københavns Universitet og med polerede negler og Gucci-tasker. Fint nok, men nu kommer der så en, nummer 179, der ikke er det. Det skal I ikke være ked af. Det er kun noget, der styrer det. Den valgkamp, jeg kommer til at holde, den kommer til under temaet, vi holder hovedet koldt og hjertet varmt. Vi holder hovedet koldt og hjertet varmt. Det er mit valgkamp. For det er nemlig den kombination af, at man tænker sig om, man har respekt for, at ting skal løses og betales. Men stadigvæk er der det varme hjerte, at vi ikke glemmer det. Mange gange ser vi, hvordan tingene går rigtig, rigtig galt i det politiske system. Når man i jagten på en bestemt ting, pludselig offer noget andet, der slet ikke giver nogen mening. For eksempel, da man i 90'erne lavede satspuljerne her, siger satspuljemidler, som I ved, som der lige forsvandt 111 millioner af med hurtige Brita Nielsen, fængslet for socialt bedrageri. De der satspuljemidler, ved I, hvordan de blev finansieret og blev oprettet? Altså, vi tror, det er sådan en gavebåd til de socialt udstøtte grupper, der blev lavet på finansloven. Nej, nej, nej. Det finansierede man ved, at man satte pristalsreguleringen i stå på, hvad tror I, folketingsmedlemmernes gager? Der havde vi ikke kunnet hente de penge, men det kunne man måske have gjort. Men hvor tror I, man satte pristalsreguleringen i stå, så man kunne hæve de penge ind? Det gjorde man på overførselsindkomster i 90'erne. Og det er ikke det, jeg ikke kan lide i politik. Og det er det, jeg vil lave om på. Jeg kan ikke lide, at man vil finde en løsning på noget, som er en fin ting og noget, vi gerne vil lave. Men løsningen, man kommer med, og finansieringen af den, hænger ikke sammen, og i bedste fald er ikke moralsk. Hvad er det moralske i, at man vil hjælpe nogen, og så kommer til de svageste i vores samfund, og siger, nu sætter vi jeres pristalsregulering i stå. Ved hvor mange penge staten har puttet? De har sparet 16 milliarder, har de hugget fra de svageste, til før de her satsmiddelpuljer, som de nu kalder et nyt navn. Det er det, jeg ikke kan lide med politik. Ja. Nå. Når du har været fængsel, det var det, vi lige har haft. Ja, men det er, fordi de sidder ude i produktionen, og de skal falde i søvn derude, simpelthen. Ja. Nå. Hvis du bliver statsminister, og dit parti får 90 mandater, hvor vil du så først, hvad for noget, ændre? Er det, der står? Ja, jeg har glemt brillerne, det må jeg undskylde. Det er fint nok, skal ikke sige. Ja. For mig, at den mission, jeg er på, det er jo ikke en mission, hvor det bare drejer sig om magt. Til mig, og jeg tager måske et par hjælpere med, men altså, jeg kan ikke klare det selv sikkert, men det er ikke det, det er ikke det, der er min mission her. Min mission er egentlig at gå ind i det politiske miljø og råbe mine kollegaer op. Og sige til mig, hvad gutter, hør nu, det bliver altså ikke ved med at gå det her. Altså, vi kan ikke have, at alt, hvad der skal laves, initiativer kommer fra den udøvende magt, altså fra regeringen, som, hvor alle udspil, de skal udvikles i ministerier, og kun bliver udviklet, når de har været ude i alle mulige mærkelige råd, som består af alle de sædvanlige folk, som sidder og klapper hinanden på skuldrene og spiser frokost om middag sammen, og konsulenthuse. Og kun hvis der er noget, der går igennem alle disse fine sprækker, altså ender det som et initiativ, som en regering tør præsentere.
Mit budskab til dem, det er, at vi skal have genindført folkestyret i Danmark. Hallo? Hørte I det? Folkestyre? Det er faktisk det, vi har. Vi har ikke partistyre. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Vi har folkestyre, det står i vores grundlov. Og partistyret, og den måde, de agerer på, og udvikler deres politik, hvor politikere er blevet embedsmænd, og embedsmænd er blevet politikere, det er brudt sammen. Der kommer ikke noget nyt. Der kommer ikke noget, vi kan bruge til noget som helst. Så min mission er jo egentlig at se, om jeg og mine kollegaer i Folketinget kan få genåbnet parlamentarismen i Danmark. Således at vi i regi af folkestyret kan begynde at udvikle idéer og tanker og forslag, som så udmunder i nogle betænkninger, som vi kan lægge op i Folketingssalen med beslutningsforslag, hvor vi pålægger regeringen at komme med lovforslag. Og så starter alt det politiske slagsmål. Det ved jeg godt. Altså, lad mig give eksemplet. Lad os sige, at vi i parlamentet får lavet en arbejdsgruppe, laver en betænkning om, at vi skal ændre beskatningssystemet i Danmark, så folk ikke længere skal lave selvangivelsesbeskatning, fordi det betyder, at befolkningen betaler det hele, og de rige betaler noget, ikke, så altså penge og kapital og forretningsledelse. Det der selvangivelsesbeskatning, det må vi opgive. Det virker jo ikke. Så nu laver vi noget, der er transaktionsbeskatning og værdibeskatning, hvor vi kan måle og veje ting, at vi tager det i transaktionsøkonomien, der hvor folk betaler noget og køber noget, bum, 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 og så henter vi pengene der, hvor de er, og alle betaler. Google kan ikke slippe for det, og Facebook kan ikke slippe for det, og Shell kan ikke slippe for det. Alle kommer til at betale. Se, så er ideen jo den, at det kunne godt være, at man kunne lave en gruppe af parlamentarikere, der blev enige om, det var en ret smart ting, det her. Men så lad os blive enige om det. Og så smider det op til regeringen, så kan de få alle de der regnemaskiner i Finansministeriet, alle dem, der begynder at ødelægge det hele. Sæt dem i gang, og så kommer der et eller andet forslag tilbage. Og så kan man begynde at slås om, jamen, hvad er det for nogle transaktioner, der skal beskattes? Hvor meget skal de beskattes? Og hvor meget skal man indeholde i AM-bidrag? Og skal der betales noget i lejeværdiafgift? Og alle disse ting, alle disse vanlige politiske spørgsmål. Men det, som er det vigtige for dig og for mig, det er, at vi begynder at kunne åbne diskussionen igen politisk af, hvordan får vi et fundament, der holder. Så når du spørger mig, hvordan jeg vil være statsminister, jeg mener egentlig slet ikke, at jeg vil være statsminister. Fordi så sidder jeg jo med alle de der tosser, og skal starte med at slås med dem, og rende rundt. Se, Lars Løkke, hvordan han render rundt. Han kan jo ingenting, fordi han er blevet en del af alt det der. Jeg tror egentlig hellere, at jeg bare vil være parlamentariker, og se, om vi kan få styrket folkestyret, og presse regeringer og partier til at lave noget fornuftigt. Vi kan bruge til noget, os befolkningen. Det er det, der er meningen med det, sådan set. Så jeg ser ikke rigtigt det problem. Det er ikke jagten på magten. Magten har sin pris. Den har hele tiden, der skal hele tiden laves kompromiser, og det synes jeg også er i orden. Men for Guds skyld, lad os få lavet kompromiserne på et grundlag, hvor vi tænker nyt ud af boksen. Og det er meget svært for en regering at gøre, fordi de bliver meget hurtigt fanget ind af de partier, der udgør deres parlamentariske grundlag. Hvad siger de? Hvad vil de? Så er der alle vennerne, der sidder ude i de forskellige dansk landbrug, fødevare, finansråd. Vi kender det alle sammen. Så ringer de. Hvad var det lige, vi gav jer i valgkampbidrag? Var det ikke millioner eller en halv? Hvad sker der her? Det gider jeg ikke. Jeg vil ikke have noget om partierne at gøre. Slut. Vi starter forfra nu. Stille og roligt. En tur, hvor vi begynder at åbne op, og så siger vi, hvis nu vi indser på huset, så er det ikke længere en tagrende og et vindue, der skal repareres her. Det er det fundamentet. Lad os nu sige, det vi anerkender. Og vi vil lave et helt nyt skattesystem, for eksempel. Så vil vi opdage, når vi begynder at reparere på det, så begynder vi at reparere på mange andre ting. For eksempel overførselsindkomstproblemstillingen. I dag er det jo sådan, at mange folk går på overførselsindkomst. Alt for mange. Og nogen gør det jo, fordi de sådan set spiller mod os andre. De gamer systemet. Spiller mod dig og mig, der betaler. Det gør de, fordi de kan ikke betale sig at gå på arbejde for nogle af dem. Mange af dem kan ikke betale sig for. De får 800 kroner ekstra ved at arbejde. Hvorfor skal jeg så ikke ligge hjemme på sofaen, og jeg kan hygge mig med min familie, og være noget for min nærmeste? Så det er et valg, de tager. Men det er skattesystemet, der har bibragt dem i den situation, fordi altså, beskatningen er så høj. Lægger vi beskatningen om, så den bliver mere fair, så falder beskatningen på den arbejdende befolkning.
Jeg kan ikke længere betale sig at ligge på sofaen. Så er der pludselig 4-5.000 kroner om måneden ved at lette røven og komme ud og bestille noget. Og så begynder de at holde op med gamesystemet, spille mod os andre. Dem, der kan, vil tage et arbejde. Det betyder, at vi får en arbejdskraftreserve frigjort, og det har vi brug for. Tro mig, vi har brug for den. Det kan godt være 60.000 mand. Jeg skal slet ikke undre mig. Kunne man muligt være mere? Men så kan vi begynde at kigge på, hvad så med overførselsindkomstsystemet? Hvordan virker det egentlig? Ja, jobcentrene koster 4-5 milliarder at administrere, fordi at folk bliver altså ydmyget i en grad, som man nærmest tror ikke, det er muligt. Altså, mange af dem, der er der, er der altså en god grund, ikke? At de er i en svær situation. Det er ikke alle, der er kriminelle indvandrerbander, vel? Og derfor synes jeg altså, at så kan vi begynde at kigge på det og sige, jamen, hvis nu vi har ryddet op i beskatning over en 10-årig periode, omlægger den, så kan vi over den samme periode begynde at omlægge overførselsindkomstsystemet, så vi får flyttet dem, der er presset over på noget borgerløn, så vi ikke skal sidde og mikroadministrere det, og så kan vi tage de mange milliarder, vi sparer der, og bruge på noget fornuftigt. Så der er altså mange ting her, og derfor, når du spørger mig, hvad er det første, jeg vil gøre, jeg er statsminister? Jamen, jeg tror sådan set, det første, jeg vil gøre, er, at jeg kunne drømme om, at jeg ville være det, fordi så kan jeg ikke lave det, jeg gerne vil. Så svaret er, at det er ikke det, der er målet med det her projekt her, men det vil da i hvert fald kræve fælles mandat, der i givet fald, det er jeg så enig med dig i. Ja, det var det spørgsmål. Ja, hvad kommer der så her? Hvad står der her? Hvem stiller du op for? Ja. Se, jeg har gjort det sådan, at jeg har lavet mig selv om til et politisk parti. Og det parti hedder Claus Riskær Pedersen. Der er ikke noget formkrav til et parti, og det er bare registreret og oprettet, og jeg er blevet godkendt indrigsministeriet til at samle underskrifter ind. Jeg skal bruge 20.000 underskrifter, og jeg har faktisk nu samlet stort set de 15.000 af dem hjemme. Det er gået rigtig, rigtig godt på 3 måneder. Der er 15.000 borgere været inde på stillop.dk, gået hen og registreret sig og gået ind og ventet i 7 dage, før de er gået ind med NemID og skrevet det op og godkendt sig. Vi vil gerne give Claus en chance. 15.000. Så er der 15.000 andre, der begyndt at skrive sig op og ikke afslutte nu. Kan I ikke lige tage det? Jamen, der ser det gå lige af og ind nu og afslutte det, tak. Men det, jeg stiller op, kan man sige, det er et projekt, hvor der ikke er et parti. Det er en platform, hvor jeg kan stille op. Jeg får et mandat af jer, hvor I siger, Claus, fint, lav et politisk projekt, vi giver dig chancen. Det kan godt være, at vi ikke stemmer på dig, når vi hører, hvad det er, du har fundet ud af. Det kan godt være, at vi ikke vil stemme på dig i en stemmeboks. Det forpligter man sig ikke til ved at give en mulighed for at stille op. Men altså, ideen er, at det, jeg har lavet, det er jo ikke et parti. Der er ikke noget partiprogram. Der er ikke nogen bestyrelse. Der er ikke nogen organisation. Der er ikke noget, der koster noget. Der er ikke nogen, der skal blande sig. Der er ikke noget som helst. Og det parti kan sådan set kun stille mig op til Folketinget. Og det kan også godt være, at vi kan stille 2-3 andre op. Det kan godt være, at vi lige skal op på 4, hvis der kommer en spærregrænse, bevares eller et andet. Men altså, det der ideen her er jo, at folketingsgruppen, altså os, der skal ind, vi giver en anden håndslag. Okay, gutter, er vi enige om, hvad vi vil? Er det vores vision? At vi vil have folkestyret genetableret? Vi vil have mindre embedsmænd og konsulenthuse og skidt og møg, der blander sig, vi vil gerne tænke rent. Er vi enige om, at alt, hvad vi laver, skal være styret af befolkningen og deres behov? Det er dem, der er vores arbejdsgiver, det er dem, vi arbejder for, og ikke alle mulige magthavere. Og er vi enige om, at vi altid, når vi kommer med en løsning, så med et projekt, så kommer vi også med en løsning, vi kommer med en finansiering. Det er et rødt konservativt projekt. Lad mig bare sige det rent ud. Det er rødt konservatisme. Det er rødt, fordi at meget af det, jeg vil lave, det er jo disruption, forandring, innovation. Det kan man ikke lide. Hvad er nu? Mister vi så vores dit, og mister vi vores dat? Ja, der er nogen, der mister noget, når man laver ting om på den rigtige måde. Det kan folk ikke så godt lide. Så på den måde er det rødt. Det er processen, fremgangsmåden, aggression i viljen til at lave om, og det, at vi har befolkningen, det er jer, der er målet for det her projekt. Ingen andre. Det gør det rødt. Men det, der gør det konservativt, det er jo altså, at jeg er jo ikke, altså, hey, jeg er Claus Risk her, okay? Slap af. Altså, det er jo ikke Enhedslisten for helvede. Altså,
Jeg er jo båret af respekt for, hvad det betyder at lave noget. Familierne. Vi har vores familier. De har båret mig igennem. Der var en, der spurgte før, hvordan det var gået mig med det der fængselsalløj. Ja, min familie har båret mig igennem. Jeg elsker min familie. Familieværdier. Børn. Nærhed. Klima. Og jeg har faktisk, og jeg har aldrig forladt mit land. Jeg elsker Danmark. Det er konservatisme. Det er et konservativt værdisæt. Der er også noget med moral. Jeg har også set, hvad der kan ske, når man konfronteres med en situation, hvor nogen påstår, at du har begået noget ulovligt, og du pludselig ender med bedømt for det, hvor du sagde, hvad skete der lige her? Og når jeg så ser, hvad der i øvrigt sker, sådan en moralsk skred, hvor ting, der så pludselig er lovlige, altså at det er som om, at ting, når de er lovlige, så bliver de pludselig moralske. Hey, hey derhjemme. Prøv lige at tænke en gang til. Hvorfor kan vi lægge til grund, at fordi noget er lovligt, at så er det moralsk? Der er der ekstremt mange ting i det her land, der er blevet lovligt, der er fuldstændig umoralske. Så det er altså simpelthen, det er et politisk projekt, hvor det er folketingsgruppen, det sekund, at gongen lyder, og du har sagt, Claus, det projekt, vi gav dig lov til at lave, det stemmer vi på, vi smider dig ind der, med de der par folk der. Så er det folketingsgruppen, som der står i grundloven, det er dem, der ved et simpelt flertal tilrettelægger politikudviklingen i valgperioden. Alle starter med et håndslag. Det er de fire musketerer, en for alle for en. Men når krigen starter derinde, jamen så står man sammen ryg mod ryg, men man udvikler sig sammen derinde. Ikke et parti udefra. Ikke et partiprogram på 68 sider, som de lavede i Alternativet, hvor jeg ikke havde noget med dem at gøre. Jeg synes, det var et super fedt projekt, indtil jeg fandt ud af, hvad det var, der gik ud på. Fuldstændig oversolgt. Fuldstændig. Så jeg stiller ikke op for et parti. Jeg ønsker at lave et nyt projekt, hvor jeg får genetableret folkestyret. Jeg vil have, at parlamentarikere, der sidder i vores folketing, er valgt af befolkningen, er befolkningen. Og de skal opfylde tre kriterier. Det er, at de skal være troværdige. Det, de brænder for, det brænder de for, og man kan se det på dem, og man tror på det. Det andet er, at de skal være uafhængige. Og hvad mener jeg med det? Det er, at de ikke gør det, fordi de skal ind og have det som et levebrød og som et erhverv. Og det sidste punkt er, at de skal have erfaring. Det er slut med 27-årige djøffer fra Københavns Universitet, der render rundt med poleret negle ind i Folketingssalen i 8 år for bagefter at tage et højt betalt job. Det er edderbukken med slut. Det svarer på det. Ja. Hvad så? Hvordan er det at være far over 60 år? Ja. Jeg vil gerne sige en ting. Jeg tror ikke, man skal hægte det at være far eller frygtelig meget sammen. Altså, jeg vågner hver morgen nu med min lille Adam, som er blevet 5 måneder i min seng ved siden af mig. Om aftenen, og inden jeg skal sove, så ligger jeg og læser lidt. Fordi det bruger jeg sådan for. Og så pludselig kan jeg se, at han ligger og kigger op på mig, og følger den der bog, lyset, og sender mig et stort smil. Altså, kærlighed, man bliver aldrig for gammel til kærlighed. Man bliver ikke for gammel til kærlighed. Man bliver ikke for gammel til at modtage det, og man bliver heller ikke for gammel til at give det. Slet ikke. Og fædre og mødre, altså forældre og deres børn, det er jo i essensen kærlighed, vi snakker om. Og den udfordres mange steder. Og der er mange unge, der har problemer, og det er noget, der skal gøres rigtig, rigtig meget ved. Jeg har et alenlangt program for, hvad jeg vil gøre for børn og unge. Og forløst integrationsindsatsen og alt det der. Der er kæmpemæssige problemer der. Men lige hjemme hos mig, der har jeg en vidunderlig kæreste, der hedder Anna, og vi har valgt, at vi skulle have det her barn sammen, og det er et valg, vi har truffet, og vi lever som familie, og jeg er frygtelig glad for, at jeg har fået min lille baby, og jeg elsker ham over på den jord, og jeg elsker alle mine børn over på den jord. Nogle af dem har jeg jo levet mere sammen med end andre. Nogle af dem har jeg desværre ikke haft mulighed for at leve liv sammen med, fordi jeg ikke har været sammen med de mødre, der ligesom besluttede sig til, at det skulle være det. Men jeg ser alle mine børn, og jeg holder meget af dem, og det er den gave, man har. Og jeg synes bare, at hvordan man indfører børn, og hvordan man har været involveret i det, det at være far er ikke noget, man kan dele. Det er ikke deligt. Altså, hvis du er far, er du far. Hvis du er biologisk far, så har du ansvar. Det er aldrig noget, man kan og skal gå fra. Og det lever jeg op til.
så godt jeg kan, og jeg gør det med stor glæde. Så jeg synes, det er fantastisk at være far, selvom jeg er blevet 60 år. Ja, det er det. Ja, så kan vi så se, hvad står der så dernede på den sal? Undskyld, jeg har glemt mine briller. Jeg vidste ikke, jeg skulle sidde og læse skærmen, så jeg troede, jeg fik det op i øret. Vil du sætte bilafgifterne ned? Ah, interessant, interessant. Se. Klimaindsatsen er, altså vi har vedligeholdelsen af vores velfærdsstat, som lige nu ikke er vedligeholdt, fordi den er underfinansieret med 4-5 milliarder. Og så har vi klimaindsatsen, som det, der skal, som der slet ikke er diskussion om. Det, vi skal ind og arbejde på primært, er jo hele klimadagsordenen. Og det er altså, jeg orker ikke at høre på alt det hykleri og pjank og pjat. Altså, at vi skal løse klimaudfordringen ved at spise en bøf om ugen i stedet for to, og vi skal tage færgen over Atlanten, og mulige æderbubben, altså hold op. Vi kan ikke løse alvorlige problemer ved at påstå eller tro, at vi kan ændre folks vaner meget drastisk. Altså folk, befolkningen, vi kan alle sammen skubbe på udviklingen gennem den måde, vi ytrer os på, den måde, vi handler på, den måde, vi køber ind på, det gør vi. Men de store ryg, det, der så gør Danmark til first mover, hvor Danmark skal være det første land, der bliver holdbart, og ikke de der forbandede svensker, de har sagt, de nu vil gøre det. Nej, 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 dem indhenter vi. Vi indhenter dem. Så skulle ikke være svenskerne, der løber med den der. Det gør vi ved, at vi igen hele tiden husker, at vi sammen med politiske ønsker skal definere politiske løsninger, og vi skal fortælle, hvor kommer pengene fra. Husk det. Vi kan godt love mig det i valgkampen. Hold øje med det. Og når vi taler bilafgifter, så er du inde og røre ved noget, der er meget centralt på en af de blokke, der er i klimaproblemstillingen. Der er ligesom tre store ting, vi skal have på styr på. Vi skal have omlagt den private bilisme til elbiler, ikke hybridbiler, men elbiler. Den ene udfordring. Den anden udfordring, det er, at vi skal have styr på landbruget og deres CO2-forurening, hvad det reelt er. Deres manglende bæredygtighed i landbruget er en kæmpe synder på størrelse med privatbilismen. Og det sidste, vi skal styre på, det er transportsektoren, det er skibsfart og fly. Det er sådan de tre store blokke. Og der skal vi agere politisk. Så når du stiller mig et spørgsmål, hvad med bilafgiften? Jamen så er svaret det relativt simple, at hele udviklingen hen mod elbiler vil blive drevet frem af producenterne af biler. Der går ikke mange år, før man slet ikke længere udvikler biler længere til benzin. Påføring og diesel. Altså man holder simpelthen op med at udvikle dem. Så det vil sige, det hele kommer til at køre, drevet af de produkter, der kommer. Så der bliver ikke noget valg. Så det vil sige, det er ikke afgiftsspørgsmål på biler. Bilerne har de afgifter, de har, og det er klart, hvis vi sænker personbeskatningen, og reelt fjerner personbeskatningen, den selvangivende personbeskatning, så er der andre steder i samfundet, vi henter pengene. Det bliver jo for eksempel afgifter på biler. Det siger jo sig selv. Vi skal jo hente pengene nogle steder. Men når vi så kigger på klimadelen og klimaudfordringen, så kan man sige, at det politiske problem her bliver jo ud at sikre infrastruktur, således at vi kan fungere med de biler der, og kan få el og få dem tanket op. I klimadebatten, hvor vi også kommer op til den næste store med landbruget, igen skal vi finde løsninger. Hvor vi siger til landbruget, I skal jo ikke være klassens uvorne unger her. Nu skal I altså rette ind. Vi skal have løst det her. Og det gør vi ved at lave en klimafond. Hvor vi går ud via en gældsaneringsordning og flytter alt det, de skylder i bankerne, 360 milliarder, som de alligevel ikke kan betale nogen af dem. Og som er en bombe under banksystemet. Flytter vi over i en speciel realkreditfond, vi opretter, og som vi finansierer via, at staten garanterer for nogle internationale lån, vi optager, og så refinansierer vi dem. Det koster ikke en krone, det her. Tro mig. Altså, vi har lavet finanskrisen og omfinansieringer for at redde butikken. Det er altså småpenge, det her. Så vi skal gå ind og bruge vores pengepolitik, som det hedder, til at flytte nogle lån ud af nogle banker. Det er bare på computerknapper, det her, venner. Tro mig. Og flytter det over i nogle obligationer, som er udstedt på en anden måde. Så er de gældsaneret og bliver afdragsfri, så de kan sove roligt om natten.
Men så siger vi til landmænd, hør her, hvis I gerne lige vil have de penge ud af jeres bank, og ikke skylde det der og sove dårligt om natten og blive afdragsfri, så skal I lige lave en byttehandel med os. Så kommer pointsystemet igen, så vi havde det før med pensionsordningerne. At hvis I omlægger nogle lavbundsjorde, eller overrisler dem med vand, hvis I ændrer, hvis I går og laver pløjefri drift, og jamen, så alle mulige ting, vi ramser op, så får I nogle point. Og når I er nået det og det pointtal, så kan I få byttet jeres lån om. Men her skulle det så gerne ende med igen, at landbruget så pludselig er dem, der pludselig bliver bæredygtige. Fordi at de får og får refinansiering noget for noget, så giver de også det, vi andre gerne vil have. Eller os, som er vigtigt for os, det er, kan I da for fanden ikke få styr på det der, så vi ikke har den forureningskilde, der kommer ud af landbruget. Ja, så det er jo lidt langt svar på bilafgifter. Det er år i år i dag. Det må jeg undskylde. Ja, ja. Men, sådan er det jo. Ja. Hvilke andre dygtige erhvervsfolk vil det høre med i partiet? Ja. Se nu her. Jeg skal have et hjælpehold med mig. Det kommer der ikke nogen tvivl om. Jeg skal have et par stykker med. Og der kigger jeg meget grundigt på, hvem det var. Jeg sagde før, at de skulle være troværdige, uafhængige og have erfaring. Men det bliver altså ikke bare erhvervsfolk. Det kan jeg sige allerede nu. Jeg kan ikke lide ordet almindelige mennesker. Jeg vil ikke bruge ordet borgere. Det bliver borgere. Kvinder og mænd. Som jeg ved har lettet røven, har puklet, har bestilt noget og kan noget. Ude i det virkelige liv. Og som med det, de har set, gerne vil ind og lave det lidt bedre, det hele, med den erfaring, de har. Så det her er ikke et... Altså, det her, det er ikke Liberal Alliance. Det her, det er Claus Riskær Petersen, der laver et politisk projekt, hvor jeg vil prøve at sammen med en del af befolkningen se, om vi kan lave noget fornuft og inspirere de andre til at blive mere fornuftige. Det kan være, det er det største resultat, jeg får. Det er også kun godt. Men ændre, vi skal have ændret det. Så det bliver altså ikke en masse erhvervsfolk. Der kommer et par stykker selvfølgelig, det er da klart, fordi der er noget af det her, der er business. Et af mine hovedtemaer er, at jeg gerne vil have brudt bankerne op. Altså bankerne skal ikke, jeg vil ikke have de her store banker, der kan vælte hele landet. Så bankerne skal opdeles i kundebanker, investeringsbanker, realkredit, bank, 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 ind med kniven. Og så vil jeg have realkreditten tilbage, hvor den kom fra. Og så vil jeg simpelthen have sat stop for, hvordan man kan ligge og tømme lommen på folk på bidragssatserne. Realkreditinstitutterne har i dag en soliditet på 22-24%, der ligger langt over de kernekapitalkrav, der er i de her Basel-aftaler, som det hedder. Det er slut. Bankerne, der ejer dem, ligger og lænser lommerne på folk. De betaler lige så meget bidragssatser i dag, som de gjorde på rente i gamle dage. Det er noget svineri. Og de kan ikke finde ud af det. Så er vi nødt til at gå ind med den store hakkebøf og sige, bum, jamen så deler vi jer altså simpelthen op. Og jeg vil gerne sige til jer, der sidder hjemme og siger, åh, Gud fri mig, Claus Riskær er blevet socialist. Nej, overhovedet ikke spor. Det gjorde man også i 30'erne i USA, efter problemerne i 20'erne, der lavede man en Glass-Steagall-agtighed, hvor man delte bankerne op. Og sådan fungerede det helt frem til slutningen af 90'erne, hvor Clinton desværre gik ind og ophævede Glass-Steagall, og så lavede man de her superbanker, supermarkeder, som gjorde, at vi i 2008 fik finanskrisen. Og desværre fik englænderne alt det skidt og møg med ind, det vi lavede EU-kapitaldirektivet. Så vi nu lever med, at det bras. Og det skal vi simpelthen have brudt op. Og jeg gider ikke, hvis jeg kommer ind, og der kommer en anden tosser fra et eller andet embedsmand og siger, at det er noget med EU-kapitaldirektivet, så siger du da, why don't you go and, jeg ved, det man ikke siger på tv. Fordi det her har jo ikke noget at gøre med EU-kapitaldirektiv. Og i øvrigt er det ikke en forordning. Et direktiv er en helt anden juridisk problemstilling end forordning. Det er så værre. Så den diskussion kan jeg ikke engang tage. Men hvis man så accepterer, at direktiv er noget, der er en problemstilling, så vil jeg sige, jamen det her har ikke noget med det at gøre, det her har noget at gøre med national sikkerhed. Fordi vi kan ikke have i Danmark og hele landet ender på fattiggården, fordi at Danske Bank går på røven, fordi de laver en anden spekulationsforretning og bliver lukket af amerikanerne, hvad pokker der kan ske. Det gør der ikke. Bare roligt. Det gør der ikke. Bare roligt. Men altså, vi har jo haft snærten af fornemmelsen af, at noget kan gå galt, og det er slut med det. Ja. Og så kommer så her, set i bagspejlet, hvilke råd vil du give en ung Claus Riskær? Ja. Det er sgu et meget godt spørgsmål. Jeg må ikke bande. Nå. Det er et meget godt spørgsmål. Jeg tror nok,
at da jeg starter som en ung fyr, og jeg starter med alt med at lave det her Børsinformationsanalyseinstitut, der sådan er ret ændrer meget på, hvordan man laver erhvervsjournalistik i Danmark, og erhvervskritik og den slags ting, og jeg arbejder med nogle medieting og den slags ting. Jeg tror nok, at min far sagde til mig, min far var kunstner, og han var gammel modstandsmand og sådan noget. Han sagde til mig der i start 80'erne, da jeg begyndte at lave mere og mere forretning, så trak han mig til side og sagde, Claus, du går en stor fejl. Det må du holde op med. Altså, glem de penge der. Det får du ikke noget af. Det går ikke andet end dårligt. Du skal sgu blive ved med at køre det holdningsorienteret, og du skal lave noget politik, og det er det, der er dig. Og så sagde jeg til ham, ja, jeg er bare så træt af at være en fattigrøv, simpelthen. Det har været dyre penge, fordi ligegyldigt, hvornår jeg har tjent penge, ligegyldigt, hvad jeg har lavet, hvad jeg har skabt, så er der fandme aldrig kommet andre problemer med folk, der vil stjæbe med arm og ben. Med fonde, og der blev stjålet af familien, og retssager, og kreditorer, der i 20 år i træk forfølger mig for den samme gamle gæld, og kan blive ved med det, og pressen, der bare sidder med fuldstændig hjernevask, og ikke foretager sig en skid. Så jeg vil nok sige, at til dig, der stiller det spørgsmål, det rigtige svar er nok, at jeg lavede et karrierevalg en gang i 80'erne, som formentlig ikke var klogt. Og spørgsmålet, kan jeg kæmpe mig tilbage fra det valg, og komme tilbage igen mere på et spor, der egentlig dybest set af mig? Det er op til dig. Jeg håber på det. Tak for i dag.